Velkommen på ANTV, hvor vi sætter fokus på psykiatri, og i dag har jeg besøg af to kvinder. Camilla Fabricius, du er folketingsmedlem for Aarhus, og Christina Rigette Pedersen, du er tidligere patient, kan man kalde dig. Hvis jeg starter med dig, Christina, du mener, at patienten selv skal have lov til at bestemme sin behandling, kan man sige. Hvad mener du med det? Jamen det, jeg egentlig tænker på, det er, at jeg synes, i psykiatrien er der blevet sådan en større og større tendens til sådan nogle pakketilbud. At så kan man få 12 gange angstbehandling eller et eller andet, hvor at, det kan være svært at matche ned i en bestemt kasse. Og fordi man har en bestemt diagnose, er det ikke sikkert, at det lige præcis et tilbud passer godt til en. Så det, jeg egentlig tænker, umiddelbart kunne det jo godt lyde lidt dyrt, det her med at lade pengene følge patienten. Men jeg tror faktisk på, at på den lange bane, at så hjælper vi folk bedre. Også hvis også nogle ting, som ikke er inden for psykiatrien, alternative behandlingsformer eller et eller andet, hvis folk de vurderer, at det her det kan gøre noget for mig, så tænker jeg, at det er en god investering faktisk. Har jeg forstået rigtigt, at det du mener, det er, at patienten selv skal være med til at sammensætte behandlingen, ja, eller hvad? Ja, lige præcis. Er det du mener, at andre sammensætter behandlingen for patienten, uden at inddrage vedkommende? Ja, fordi at når du kommer ind i psykiatrien, så får du typisk en eller flere diagnoser. Og så, nu har jeg selv en gammel borderline-diagnose, for eksempel. Og så passer du ned i en kasse, og så siger man, så er det en mentaliseringsbaseret, eller så er det dat-terapi, og så er det så det tilbud. Men det kunne så være, at jeg var mere sådan plaget af, at jeg har været udsat for seksuelle overgreb, og jeg vil have bedre af noget SE, noget kropsterapi for eksempel. Men det kan jeg ikke få, fordi det ligger ikke i min pakke. Så det ser jeg gang på gang. Nu arbejder jeg selv i psykiatrien som peer-medarbejder. At der er mange, de får ikke det tilbud, de ønsker. Og vi snakker meget om patientinddragelse i dag, men det er bare lidt svært, når man har de her pakker, der sådan er standardiseret. Hvad kan du sige, Camille, om de forskellige pakker, som patienter ikke bliver inddraget ret meget i? Jeg synes, at det er meget interessant, Christina, du siger med, at man er nødt til at inddrage patienten i forhold til den behandlingsplan, der er. Jeg er ikke tilhænger af, at pengene følger patienten, fordi at det kan være rigtig svært i vores sundhedssystem. Jeg mener til gengæld, at det er meget centralt, at vi skal have en tæt inddragelse, og at man forstår som patient, hvad er det for en sammensætning, ens behandling har, og at lægerne og sundhedspersonalet lytter til, hvad det er for nogle behov, man har, så man netop ikke oplever den her kasseopdeling. Du har angst, derfor hører du hjemme her. Fordi at psykiatriske udfordringer, der sker der jo rigtig meget indvendigt, og der kan faktisk også ændres noget i forhold til, lad os sige, at terapi faktisk på angst virkede enormt godt efter de første 5 gange, så kan man bare mærke, at man har svært ved at komme ned i sin krop, og så har man brug for noget kropsterapi. Så derfor så giver det jo mening, at man får justeret i forhold til den enkelte patient. Du nævnte noget interessant med, at det kan godt bliver det dyrt. Yeah. Hvad mener du med den der finansiering og økonomi? Jamen nu er det jo altid, nu er jeg jo heldig, at jeg sidder her som gammel patient og ikke politiker. Fordi jeg ved jo godt, at man snakker jo altid om, at man mangler penge, og hvordan skal pengene bruges, og jeg er glad for, at jeg ikke skal sidde og fordele de der kasser der. Men du kan forestille dig, at det kan blive dyrt. Ja, det er klart. Det er klart, fordi at hvis man har et ønske om noget, jamen altså hvordan, altså hvis det skal finansieres også uden for psykiatrien. Vi har jo egentlig ikke noget kropsbehandling, som jo, vi har nogle psykiatriske fysioterapeuter og sådan lidt eller noget, men sådan SE-terapi eller sådan, det har vi jo ikke rigtigt i psykiatrien. Så skal vi ud og hente det, og hvad koster det så? Men jeg tror alligevel, at jeg synes nogle gange, psykiatrien er med til at skabe og vedligeholde og fastholde psykisk sygdom. Jeg tror, psykiatrien skaber psykisk sygdom. Det er lidt min. Hvad er din holdning til det der ord dyrt? Ja. Jamen altså lige nu, der kan vi se, at psykiatriske patienter bliver indlagt igen og igen og igen, og at man er gået fra at have en bred tilgang, så det både handler om terapi og medicin og aktivitet, til at i dag, der er den klart største del handler om medicinering. Og medicinering kan være en rigtig god idé at hjælpe i rigtig mange tilfælde, men det kan ikke stå alene. Så hvis vi ser på, hvad der er dyrt, så kan man sige, at vi har skåret og skåret og skåret i en lang, lang periode, og vi har ikke forsket, vi har ikke investeret i psykiatrien.
Og det betyder, at der også er ret omkostningstunge ting i forhold til kommunerne, i forhold til de fysiske sygdomme, hvor vi kan se, at nogle af de tunge hjertepatienter, nogle af de tunge kol-patienter, at de også har en psykiatrisk udfordring. Så jeg tror, man skal vende det hele på hovedet, og så se på, hvad koster en patient, og hvad koster en genindlæggelse, og hvordan vi kan komme til at investere i mennesker og investere i velfærd. Kan vi så blive enige om, at det der finansiering eller penge, der er afgørende i, hvad kan man tilbyde? Ja, det er klart. Ja. Altså, det er jo klart. Altså, jeg siger jo også, at vi er nødt til at finde nogle penge, men vi er også nødt til at investere i de overgange, der er mellem det fysiske og det psykiske, og i forhold til mellem kommunerne og regionerne, så man kan netop lave den helhedsorienterende indsats, som patienterne har. Har der også noget med prioritering at gøre? Ja. Ja, men jeg er faktisk ikke helt enig i det der med, at fordi nu går jeg også på smerteklinik og slår ud på sådan noget som stor depression. Men det er klart, at når man har smerter kronisk og har haft svært ved at være med smerter, så kan man få en depression. Så jeg er ikke så enig i det der med at psykiatrisere det hele, at så er der noget psykisk i det og det. Altså, jeg føler tit, at vi kommer også til at skabe nogle problemer, som ikke handler om penge, men som så kommer til at koste penge. Fordi vi kommer mennesker ind i nogle systemer, hvor, det har jeg i hvert fald selv oplevet, at få en masse, og faktisk blive mere syg af det. Så det vil jeg gerne stille spørgsmålstegn ved, om det så er, om det er det, vi ser, eller om det er sådan, vi tolker det. Faktisk meget interessant. Mm. Men jeg kommer til at spørge om noget helt andet, der har noget med ens profil på forskellige steder at gøre. Du har jo en del af diagnoser, ja. Fra da du var syg, ja. Og dem har du lyst til at slette, ja. Kan man sige. Ja. Og der har du et udfordring til. Hvorfor vil du slette alle? Jamen altså, jeg har faktisk 9 forskellige diagnoser. Jeg har nogle gange oplevet, at man også diagnostiserede mig, hvor jeg var på vej ind i noget psykofarmika, eller på vej ud. Og det er der faktisk mange, der oplever. Det kan man jo slet ikke, fordi så er man ikke sig selv. Og derudover så er diagnoser jo også i høj grad sociale konstruktioner. Så det er øjebliksbilleder. Jeg synes ikke, man kan sige psykisk sygdom. Så for mig er det øjebliksbilleder på noget, hvor jeg ser, for min del og for mange, jeg ser i psykiatrien, er det meget traumer. Noget af det, der har været udfordrende for mig, det er, når jeg har været blevet indlagt på sygehuset. Jeg gik jo 2 år konstant til læger med ondt i maven, og de sagde, at det er din borderline, der driller. Og jeg endte faktisk også med at få en funktionel lidelse, fordi jeg havde ondt i kroppen, men der var ikke nogen, der undersøgte mig. Det viser, at jeg havde 200-300 gallesten i maven og et stort mavebrok. Så jeg var faktisk meget syg, og det var ved at gå helt galt. Så jeg oplever tit, når de kan se min journal, ups, der er noget borderline, så det stigma, der ligger omkring hele det her, at det forfølger mig hele vejen op igennem. Og jeg ser ikke, at jeg er borderline. Jeg har nogle traumer med mig, og derfor vil jeg gerne have slettet alt det, jeg ikke synes hører til mig. Men det er ikke muligt i dag. Og jeg ved godt, det har lige været op som lov og blevet nedstemt, og det ved jeg også, det der er mange grunde til, men jeg synes, det er ærgerligt. Jeg synes også, det er ærgerligt, men så spørger jeg dig, Camille. Hvor realistisk er det? Det ene ting, det er, at man har lyst og vil, og det andet, det er, hvad er det muligt? Hvad kan du sige noget om det? Jamen altså, jeg synes faktisk, der er en ulighed også her. Forstået på den måde, at hvis nu jeg bliver ramt af brystcancer, og bliver behandlet for det, og bliver erklæret rask for en periode, så kan jeg få et tilskud fra min forsikring og få hjælp til det. Og så bliver jeg erklæret rask, så går der en periode, og så kan jeg jo blive ramt af hudkræft. Og så vil min forsikring faktisk godt betale igen. Og det er sådan nogle bestemte regler, der følger med. Ja, for at sige, at de fysiske sygdomme begrænser ikke en. Man kan godt blive helbredt, og det kan man ikke med psykiatriske beskrivelser. Og det mener jeg er en meget stor ulighed. Som for eksempel, hvis man bliver ramt af alvorlig stress eller alvorlig depression, så har man det med sig altid, og så kan man for eksempel ikke blive dækket. Det er ens papir. Ja, ja. Og man kan ikke blive dækket af forsikringen. Ja, altså, interessant. Så det betyder også, at man står meget dårligere stillet end en fysisk sygdom. Og jeg synes faktisk, det viser nøjagtigt det, jeg mente også før, i forhold til, at vi er nødt til at få kigget på sammenhængene mellem det fysiske og det psykiske. For det er helt gennemført urimeligt, at man har en psykiatrisk diagnose, og så man ikke bliver screenet for sine fysiske ting. Og det ser vi rigtig tit. Og der er vi jo nødt til at få gjort op med det tabu og set på, at selvfølgelig kan man også fejle noget fysisk, når man har en psykiatrisk diagnose. Det er der ingen tvivl om. Så det er jo helt skævt, den fortælling, der er her.
Er det fordi, det mangler forskning på området, eller er det noget forskning på psykiatri generelt? Jeg er utrolig inspireret af en børne-ungdomspsykiater, der hedder Søren Hertz. Og hvis man lytter til ham, han er jo inde og kigge på det socialpolitiske område, på skoleområdet. Hvad er det, der ligesom former vores syn? Og han taler om sådan nogle diskurser, noget som vi sådan gør til sandheder. Og det her med at kalde det fra psykisk sygdom, for eksempel, han går ind i og siger, hvordan er ICD-10 vores diagnosesystem? Hvad er det præget af? Og i starten, da det egentlig blev lavet ICD-10'eren, snakkede han meget om, at forfatterne af det egentlig advaret meget imod at kalde det for psykisk sygdom, fordi der er ikke noget evidens i den lægeligt baserede måde at se sygdommen på. Men så lavede man det, så delte man egentlig det sociale og det psykiatriske op, så F-diagnoserne var psykiatrisk, og Z var det sociale. Og det gjorde, det havde så den konsekvens, at man kommer til at se det som psykisk sygdom og ikke psykisk tilstande, som kan behandles og kan gøres noget ved. Og tilsvarende psykofarmika, det var egentlig en tysk psykiater også, der mente, at man blev meget optaget af det her med, at man kunne se, at man havde en kemisk ubalance i hjernen, og hvad det gjorde for folk. Men man har aldrig bevist den påstand. Men det er sådan en diskurs, det er sådan en myte, der egentlig bare kører. Er det, der mangles? Ja, altså, jeg ved ikke. Altså, der er jo faktisk masser af forskning, men jeg tror bare, der mangler ligesom at komme frem, jeg ved ikke, om man kan sige sandheden, men altså, at det ikke bare er sådan noget, man snakker om, man faktisk ved, hvad man snakker om. Og ligeledes så synes jeg, at man mangler noget meget mere uvildig forskning, som ikke er mudret ind i medicinalindustriens interesser, for eksempel. Hvad kan du se om det forskning? Hvad er det i vores psykiatri? Jamen, der er ingen tvivl om, at basisforskning, det mangler der. Der mangler kobling til, hvordan er virkeligheden derude, og se på, hvordan er de sammenhæng, der er. Jeg er meget enig i den her beskrivelse, som Christina siger omkring Z- og F-diagnoser. Og jeg følger også, at de er jo ved at revidere diagnosesystemet ja, lige nu. Direkt. Og jeg håber, at de tager ved lære af det, vi har. Men hvis vi skal lave en god psykiatri, hvis vi skal lave en god fysisk, hvis vi skal lave hele sundhedsvæsenet ordentligt, og i samspil med det omkringliggende samfund, så er forskning også på de sociale ting og indvirkninger jo rigtig væsentligt. Vi kan se, at der er i hvert fald noget, der tyder på, at det at have en depression, eller have angst, have posttraumatisk stress, at det rent faktisk sætter sig fysisk i rygsmerter, lændesmerter. Så spørgsmålet er også, kunne det give mening, at man kigger på, at det fysiske og det psykiske hænger sammen? Kunne det være sådan, at der var noget, og der er sådan mere over i den del, at der er noget, der hænger sammen. Så kunne vi ved at behandle det fysiske, slip for noget af det psykiske, ved at behandle det psykiske, slip for noget af det fysiske, kunne det være sådan, at vi skal se de fysiske smerter ud fra, at hele kroppen hænger sammen. Og det er vi da nødt til at få kigget og forsket i, og det gør vi på ingen måde nok. Så der er jo en del måske, det er en rolle i politik, ja, at synliggøre den manglende på forskning, ja. Ja. Kan man sige, sætte ord på det. Og noget af det, der er interessant, det er jo, at vi taler meget om, at de psykofarmaka, der bliver brugt i psykiatrien, at der for eksempel på depression, at der er en stor del af dem, hvor det ikke virker. Mm. Men dykker man ned i tallene, så kan man se, at på Alzheimer's, på blodpropper, på cancer, der er der også en stor del af medicinen, der ikke virker. Mm. Så der er også kommet en grundfortælling i Danmark, der hedder, at psykiatrimedicin virker ikke, eller det er kun 2/3 eller en tredje. Men sådan er det faktisk på al medicin. Mm. At al medicin, der er der kun en brøkdel, der virker. Så derfor er man nødt til at prøve forskellige, fordi menneskekroppen og menneskesygen er forskellige. Og hvad ved jeg om det som politiker? Ja, det er jeg jo nødt til at spørge nogen om. Jeg er nødt til at læse videnskabelige artikler. Jeg er nødt til at holde mig sure. Men jeg har bare beskæftiget mig med psykiatri rigtig lang tid, så derfor har jeg været nysgerrig. Men jeg vil også sige, at jeg ved jo ikke noget om medicin. Jeg ved noget om det input, jeg får. Og der kan jeg se, at vi er nødt til at få forsket hele vejen rundt omkring det fysiske og det psykiske. Men må jeg sige noget til det? Fordi ja, ganske kort. Jeg går jo på smerteklinik også, og jeg kom til at spise for mange hovedpinepiller på et tidspunkt, og fik en medicinudløst hovedpine. Og om vi tager somatikken eller psykiatrien, så viser forskning faktisk, fordi de ved også meget på smerteklinikkerne, at langvarig brug af medicin er ikke godt. Og det er det heller ikke af psykofarmika. Man kan slå noget ned, eller
det er ikke en behandling. Det er altså man går ind og prøver at fjerne nogle symptomer eller bedøver eller et eller andet. Men det er rigtigt, hvad du siger. Det er jo alt medicin. Altså at det er bare ikke godt med længerevarende sprog. Og så nogen, de bliver nødt til at tage det valg og få det, fordi at hvad er et andet valg. Men ja, men det er jeg helt enig i. Det skal vi kigge på mere hele vejen rundt. Når vi har snakket om medicin, jeg ved, at du har taget medicin i 12 år, ja. Kan man sige, bliver man afhængig af det? Ja, det synes jeg jo, og det siger de jo, at det gør man ikke. Men det kommer også lidt an på, hvordan man kigger på det. Nu er jeg ved at trappe ud af det sidste, lyrika. Det er for eksempel i Sverige klassificeret som narko. Det er det ikke i Danmark. Jeg er med i sådan en udtrapningsgruppe under en PhD-studerende psykolog, Anders Sørensen hedder han. Det er, hvis du står her, findes der nogle klinikker eller centre som udtrapningssteder? Nej, det gør der ikke. Hvorfor gør det ikke? Jamen, det er jo et godt spørgsmål, men jeg tror, en af tingene er jo, at man tænker, at det ordner man måske i, det ved jeg ikke, om man, det har man jo ikke tid til i hospitalsregi, og så ved jeg ikke, om man så tænker, man skal gøre det ved sin praktiserende læge, men der er jo misbrugsklinikker, for eksempel, der tager sig af misbrug, man har fået, men der er ikke nogen klinikker til. Det er interessant, Camille. Hvorfor findes der ikke noget aftrapningsklinikker eller centre? Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så ved jeg ikke ret meget om det. Jeg ved ikke noget om det. Jeg har ikke været præsenteret for den her tænkning før. Så jeg er nødt til at spørge andre, der har mere forstand på det. Jeg er nødt til at være nysgerrig på det, og så er jeg selvfølgelig også nødt til at tage en diskussion med ministeren, for det er jo vældig interessant, at der er en stor faglighed her, som jeg hører det, ja. Som vi ikke har bragt i spil på, hvad gør man, når man har fået noget medicin, man skal ud af igen. Ja. Hvor stort et behov er det? Kæmpe behov. Kæmpe behov, fordi bare i vores udtrapningsgruppe, hvor der Anders går jo ind og kigger på alt det viden, der er omkring området og hjælper også i forhold til, jamen når man trapper ud, jeg får jo så voldsomme abstinenser. Altså jeg kan jo ikke passe mit arbejde. Jeg skal jo ligge 14 dage nærmest, eller ligge, men jeg får stød i hovedet og influenza-lignende symptomer og kvalme. Man kan også, altså jeg har også oplevet at få en abstinensdepression, hvor at man fejlagtigt kan tro, det er tilbagevendende til depression, og så får du flere piller, og så kommer man aldrig ud af det der. Altså, og det er et kæmpe problem. Det hårdt er stort. Ja, det er det. Det er kæmpestort. Jeg tænker på, når jeg sidder foran fjernsyn nogle gange om aftenen, så kan jeg se nogle politikere, toppolitikere, udtaler sig om lovgivning af en medicin for eller imod psykiatripatienter. Så tænker jeg som ganske almindelige borgere, har de forstand på den lærlige forklaring? Eller hvorfor gør de det? Har du et svar til det her? Hvorfor toppolitikere kan udtale sig om det her lovgivning af medicin? Jamen altså, politikere er jo helt almindelige mennesker, som kan have helt almindelige holdninger. Og medicin og psykisk sygdom, det er der rigtig mange, der har rigtig meget at sige om. Ja. Eller har mange forskellige meninger om. Ja, det er der. Altså, nu har jeg jo også en lægemands erfaring. Ikke inden for det, som du har, Christina, men inden for eksempel ADHD og autisme. Og der ved jeg faktisk noget om det. Og der kan jeg måske godt komme til at sige noget i min politiske kontekst. Skulle jeg det? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Fordi det er lægerne, og det er sundhedspersonale. Ja, det er sundhedspersonalet. Og vi er jo nødt til at læne os op af, at sundhedspersonalet faktisk har styr på det. Og hvis vi tænker, at her er noget, der skal justeres, så skal vi jo stille spørgsmål. Så skal vi stille spørgsmål til, er det bredt nok ud? Er der nok forskning på behandlinger, som ikke er medicinske, at holde det op imod det? Ja. Men jeg tror da også, det er fordi, at de er helt almindelige mennesker, der også bare har en holdning. Hvordan kan politikere, der skal lave lovgivning, hvordan kan de bruge din erfaring? Hvordan kan du komme i betragtning, synes du selv? Jamen, jeg tænker, altså, jeg hører tit det der med, at jeg er meget antipsykiatrisk, eller har en negativ holdning til psykiatrien, men jeg har måske bare mere sådan markante holdninger i forhold til, nu ligger det primært under det lægefaglige speciale, og nu snakker vi også om det her biopsykosociale aspekt. Det taler vi om, men det har vi ikke så meget af. Så jeg tænker mere, at der er så mange patienter, der siger det samme som mig. Jeg tænker lidt, hvorfor er det, de ikke lytter til os? Nu håber jeg, når Anders han kommer ud med hans PhD, at der bliver endnu større fokus på det her, hvor stort et problem det er. Og der faktisk også er mennesker, der bliver psykotiske af at tage medicin. Og altså igen, at,
at det ikke bare er lykken, altså at vi bliver oplyst. Jeg vil så gerne, at det ikke, fordi jeg er imod medicin, jeg er imod langvarig brug, jeg er imod, hvad man bilder folk ind, at det kan behandle, og hvordan det gør. Og så håber jeg jo på, at jeg kan være med til at inspirere til at gøre det bedre. Altså. Hvordan kan du blive bedre til at lytte til en som Christine? For eksempel? Jamen, altså, jeg er jo blevet inspireret. Altså, det, at I har valgt at sætte mig herind sammen med Christina og prøve at berige mig med fakta og berige mig med almindelig praksisviden, det gør jo en forskel for mig. Nu er jeg jo selv sådan en, der har brug for at være ude og snakke med folk. Det er vigtigt, den måde, jeg er politiker på. Så derfor så giver det jo mening for mig at blive inviteret og få input. Og jeg er enig i, at det her perspektiv ikke har været stærkt nok, men jeg synes faktisk, der er en diskursændring, altså en ændring på måden, vi ser det på. Altså vi er nødt til at se psykiatrien også ud fra et helhedsperspektiv, også ud fra en social konstruktion i den måde, andre mennesker oplever det, hvordan man selv oplever det. Så det er jeg meget enig med Christina i. Hvis jeg skifter emnet ganske kort til noget andet, hvad findes det sådan terapeutiske tilbud til folk, der går rundt på det seksuelle overgreb, eller har været udsat for det i dag? Ja, det er jo meget min akilleshæl. Jeg har jo en seksuel vejlederuddannelse, har taget noget master i seksologi, og så har jeg selv været udsat for seksuelle overgreb, og har været inde og kigge på tallene, og det er jo sådan noget med 70% for borderline-patienter og 86% af indlagte kvinder på psykiatrisk, 60-70% for skizofrenidiagnoser. Så noget tyder jo på, at det her det også gør, at man havner i psykiatrien. Og jeg har gået ved en visorådgiver, der har sagt til mig, at hun ser tit mange af os får psykiatriske diagnoser, fordi at vores symptomer stritter i mange retninger. Så det der med, hvad der findes, altså der findes jo nogle ting, der findes blandt andet noget, der hedder kvisten. Og så findes der Centeret for Seksuelle Misbrugte, og de har lige lavet nogle nye stationer. Men det er sådan lidt imod igen, det er sådan, at meget af det bliver jo satspuljefinansieret, ikke? Og så er det igen, de begynder at snakke om, skal det så ligge under psykiatrien? Hvor jeg tænker, det har overhovedet ikke noget med psykiatri at gøre. Det tænker jeg. Altså, jeg synes helt klart, at der mangler stadigvæk enormt meget viden og enormt mange tilbud til os med senfølge. Kan du komme med et konkret eksempel på, hvorfor et tilbud kan være? Er det et sted? Er det en centre? Er det noget fagpersoner? Er det flere personale til eksisterende steder? Hvad er det, der mangler? Jamen, altså bredere tilbud også igen, fordi meget bliver jo også samtalebaseret, og som du også lige var inde på, Camilla, så mange traumer sætter sig jo også i kroppen. Så sådan, hvor man tog meget mere sådan tværfaglig behandling inden omkring, og meget i dag er baseret på mentaliseringsbaseret, noget med tilknytning, og det er også meget godt, men hvis trauma sidder i kroppen, så kan man sidde og snakke længe. Altså, så jeg synes, man uden mangler noget. Uden at nogen resultat. Ja, uden at noget rigtigt sker, ikke? Altså, og det er ikke fordi jeg ved også, kvisten, de laver super gode tilbud rundt omkring, men vi mangler bare meget mere, og også ude i socialpsykiatrien, hvor folk går rundt. Det er jo ikke et tema, man taler om. Det er meget tabubaseret. Så bare personalet, bostøtterne, dem, der er omkring, altså det er mere sådan, vi taler om din økonomi, om du spiser forkert, eller tager stoffer, eller et eller andet, men det der med sex, det, eller seksualitet, det er mere et tabu, stadigvæk. Ja, meget tabu. Hvad kan du sige om det, Camilla? Jamen, det er jeg helt, helt enig med Christina i. Altså, jeg har jo selv været sådan en, der udtalte mig meget om seksuelle forhold, også både overgreb og prostitution, og stort set alle af det, vi kan se, er, at alle kvinder, der er i prostitution, de har også været udsat for seksuelle overgreb, mens de var små, også meget små. En af dem, jeg talte med, hun sagde, jamen altså, når min far alligevel tog for sig retterne sammen med hans kammerater, så kunne jeg da lige så godt tage penge for det. Ja. Altså, ja. Så derfor så tog hun slik og penge, og det kan vi jo se, at i angst, depression og rod i pengeøkonomien, altså fordi man ikke er i kontakt med sig selv, man kan ikke lave grænser. Og det her er, jeg er helt, helt enig, det er et, altså der er meget, meget store mørketal. Mm. Og jeg er også enig i, at det ikke handler om, at de tilbud, der er dårlige, men handler om, at vi skal have noget mere også. Og der vil jeg bare... Hvad er det? Det vi kommer til, og vi har gjort, er, at vi har sagt, at vi er enige i, at satspuljen ikke skal finansiere det her. Vi er nødt til at have det på finansloven. Mm. Og det arbejder vi på hen over en årrække, at det kom. Så satspuljen alene er til udvikling og til innovation og til forskning.
så det ikke er faste ting, som vi mener skal være fast. Det skal være på finansloven. Det skal ikke være i psykiatrien, det skal være på finansloven. Ja. Det, jeg tænker på, det er, at du som en folketingsmedlem kan sagtens være enig og synes, at den skal være på finansloven. Men hvordan kan du få andre kammeraterne fra dit eget parti eller på tværs af partier med på holdet? Men jeg synes faktisk, at der er en klar holdning til det. Og der er allerede nu afsat rigtig mange flere penge til psykiatrien. Og der er en stor opmærksomhed på, at vi skal have hele vejen rundt. Der kommer en psykiatrihandlingsplan. Og det, jeg har fået igennem, det er, at vi skal have socialpsykiatrien. Vi skal have det omkringliggende samfund med. Ja. For vi kan ikke løse udfordringen i psykiatrien, hvis ikke vi får resten med. Og der tænker jeg da, at når vi går ud af studiet her, så vil jeg da gerne have Christinas... Ja, så jeg kunne invitere hende ind, så hun kan være, så du kan være med til at lave et bidrag i at sige, hvordan skal det så udmøntes. Så jeg oplever en lydhørhed, men jeg oplever også manglende information og viden. Så det har vi jo brug for, alle, der ved noget, kan være med til. Ganske kort på et minut. Hvad har du mere at sige om det her emne med at synliggøre problematikken, og så sidder du med en, der har faktisk magt til at skubbe frem til en løsning. Hvad har du at sige? Ja, jeg vil bare sige, at jeg er rigtig glad for din invitation, fordi det er jo det, jeg mener med dialog, og det er jo det, jeg tænker, at, og så håber jeg lidt på, fordi det, jeg sådan lidt kan se, det er også, at rigtig mange af de her penge er øremærket flere senge og til retspsykiatri og sådan noget, og folk bliver ikke raske af at ligge derinde. Så, og det er jo så igen sådan en prioritering af midlerne, fordi jeg tror, man skal gøre meget mere ude i det sociale, altså med meget mere ambulant også, og så jeg vil glæde mig til at få en god snak og samarbejde om psykiatri. Du får også et minut. Hvad har du til? Jamen altså, jeg synes, at det har været meget givende. Og så er jeg stolt af, at I sætter fokus på det her. Ja. Os, der har været berørt af psykiatrien i mange år, vi har knoklet for, at det er noget, vi taler om, og ikke bare tabu. Og så vil jeg gerne kvittere for Christina og for dig af at rumme plads til noget af det mest tabubelagte overhovedet, nemlig seksuelle overgreb, som vi er nødt til at få kigget på fremadrettet. Så det ansvar vil jeg i hvert fald gerne tage med hjem i at være med til at brede ud. Tak til jer to. Vi ved godt, at psykiatri, det er ikke en halvtimes interview, man kan løse det hele. Vi bliver slet ikke færdige her, men meningen var at sætte fokus på, hvor problematikken ligger fra en, der har været igennem møllen, og dig, der kan høre, hvad kan man gøre for at finde en mulig løsning, bedre løsning i fremtiden. Og til jer seere, som I kan høre, der er en sej kamp på alle fronter, men vi slipper i hverken dig eller dig her, og håber, at vi kan se jer igen i studiet om nogle måneder og se, hvad har vi nået til fælles. Tak fordi I kiggede med, og ses næste gang.